5 hovederne for de tanker, der nu kunne være der. På Fobiskolen er man godt i gang med et 6-ugers kursus, hvor 6 elever skal hjælpes af med deres fobier. I det øjeblik, du gik hen og kastede den kasse op i luften, der besluttede du at gøre noget, du normalt ikke ville have gjort. Det var godt, du kom. Selvfølgelig, skattemus. Selvfølgelig. Nå, så det her, det er altså Fobiskolen. Wow. Vi bliver simpelthen nødt til at få en aftale med banken, ellers så erklærer de os konkurs. Du var da rigtig på Kristin, hva'? Jeg finder mig simpelthen ikke mere. Det tror jeg ved at gå op for hende. Niels, Ja. jeg klæder dig. Det er sådan lidt lækkert. Det er fandme da også for åndssvagt, altså. Hvem ordner jeres regnskaber? Det gør vi selv. Nå nej, det gør jeg. Ja, hvorfor spørger I ikke, om Jens gider hjælpe jer? Altså, han har været regnskabschef i et kæmpe firma. De har nogle problemer, som du er den eneste, der kan hjælpe dem med. Det lyder seksuelt. Hun og Barbara, de er kommet. Skønt. Endelig er der nogen, der bruger skolens faciliteter efter deres formål. Lad det blive starten på en kreativ kædereaktion. Det her, det er mit værelse. Eller det er det ikke. Altså, I skal forestille jer, at det her, det er mit værelse, ikke? Tag et kig, Jens. Jeg beskæftiger mig med tal og regnskaber, så kan jeg mærke, at der er noget, der begynder at vokse ind i mit hoved. Jeg har en svuldstus. Ja, okay, der er ikke begået drab eller noget andet uopretteligt. Så... Hvorfor siger du det? Ja, fordi jeg mener det. Ja, det er jeg da godt klar over, men hvorfor skal du nævne drab i denne her sammenhæng? Det er da en underlig måde at blande tingene sammen på. Nej, hvad så? Du ikke bare lige give mig en chance, altså, ikke med en lille bitte mus. Ja, altså, når katten hopper ind på en kamera, så drejer den rundt i luften og roterer om sin egen akse. Det ser vildt godt ud. Jeg forstår bare ikke, hvorfor jeg skal hives herhen og tvinges i terapi. Hvor har det så dårligt. Irene, sæt dig ned og lad os snakke om.